mand. Hvad sker der? Michelle ligger bare og sover. Hallo, det er ham Carsten, jeg kender. Ja, det er ham. Det er kraftigt for griner, det der. Hallo, fuck, er det ham, jeg kender? Er det ham Carsten, jeg kender? Ja, det er ham Carsten, du kender. Ja, så man her skal man kan sidde og modstå sig. Og bad, Michelle. En penis. Penis med nej på.